kun danset i 5 år faktisk. Ikke så lang tid. Hvis jeg skal battle mod, lad os sige en, der er rigtig god, så kigger jeg på, hvad for nogle fejl han laver, du ved. Man kan så sige, at man kan se, om han har sin grundtrin i orden eller ikke. Du ved, det kan man godt se på andre personer. Og man ikke kan læse sin historie. Så altså, der kommer mange tanker. Der er sådan, okay, vinder jeg, hvis jeg ikke vinder, hvad så? Du ved, ser folk ned på mig efter. Så man får sådan en lille smule et pres. Det eneste, jeg tænker på, det er meget sådan, gå ind og slap af, og så bare vis, hvad du kan. Jeg har danset i næsten 9 år, 8-9 år snart. Når man danser så lang tid, som jeg har gjort, så er det svært at være... Jeg vil i mit sted har det været svært at være aktiv hele tiden. Så der er selvfølgelig nogle perioder i ens liv, hvor man måske er mere into it, og så er man måske ikke lige så meget nogle andre perioder. Men det vigtigste er, at man på en eller anden måde mentalt hele tiden er i det der flow. Altså, jeg træner ikke hver dag, men jeg danser hver dag. For nogle år siden, du ved, så min familie, det var sådan meget sådan noget på jorden, det er ikke så mange penge og sådan noget. Du ved, jeg er bange for, at det sådan kommer tilbage i den situation, hvor det hele var fucked up. Og jeg ved ikke engang, jeg startede med at danse, og du ved, jeg ved ikke engang, jeg stadig blev ved, fordi det var meget sådan, familien var sådan, du skal ikke lave det, og du skal gøre dit og dat, og bla bla. Så jeg tror, det der er mest sådan farligt, eller min frygt, er at komme tilbage i den situation igen. En af de ting, som jeg frygter i mit liv lige her og nu, det er, at jeg måske ikke er så meget til stede, men fokuserer måske lidt for meget på fremtiden, i stedet for at være tilfreds og nyde det, man har, det jeg har lige nu i hvert fald.
What?